Dag, har du et godt tilbud? Ja, hvis du også siger sådan, hvis jeg ringer til dig, så får du en æderdunstdyne til 10.000. Helt gratis. Kom ind og se alle de fantastiske jubilæumstilbud. For eksempel Boks Sengemiljø, som foto 1998. På gensyn i Jysk Sengetøjslager. Hey ho, og hey hey ho, i denne søde juletid. Og kaka skal med mig ned, en juleøl så skøn og blød, at det giver julen ekstra blød. Hvor for en blød? Julens blød. Hvor sød? Så sød. Hun blød. Hvor blød? En duft af klassisk julebryg, som du kan drikke glad og tryg. Skænd kærligt op, så du kan dyrk i juleøl. Det er min pligt som julemand at sørge for det ganske land. Og ud fra Carlsbergs gode smag til glæde hver en juledag. Ny finesse giver dit hår fylde som ses og blødhed som føles. Ny finesse med MP Plus. En unik fugtighedsgiver, som giver håret flot fylde og blødhed. Ny finesse. Du føler forskellen. Philips batteries simply don't know how to quit. Tyve æbleskiver fra Dalun til julepris kun 7,95. Superbrusen frisk med det hele, også med prisen. Her ser du det sidste nye Sony-fjernsyn. I modsætning til dit nuværende fjernsyn udmærker det sig ved et superskarpt billede på grund af sit High Black Trinitron billedrør. Og du kan leje det for 199 kroner. Skal du både have tv og video, koster det 299 kroner. Og hvis det hele står lidt uskarpt, skulle du kigge ind til leg, så hænger du ikke på noget. Delikat. Bordets glæder à la carte, når du skal nyde noget ekstra delikat. De bedste og friskeste råvarer komponeret til den skønneste smag. Delikat. En pragtfuld rejesalat med udsøgte, friskfangede islandske koldvandsrejer. Delikat. Reserveret til dig, der handler i Superbrugsen. Jeg vil gerne se på en ny bil. Lidt i stil med den gamle. Den skulle gerne kunne køre lidt længere på literen. Og så skal den være miljøvenligt, det er klart her. Nu skal de bare se. Texacus Clean System 3 renser motoren helt ind i forbrændingskammeret. Jamen er det ikke min bil? Nej, stå på mig. Tag nu en tur. Clean System 3 giver en kvikkere bil og en klart bedre benzinøkonomi. Jeg tager den. Jeg vil gerne have den i blå. Clean System 3 giver din bil mere liv, samtidig med at du sparer penge. Kør ind til Texaco og få at vide hvordan. Tirsdag i modehuset Elliot får Evangeline læst lektien. When I marry, I shall marry for love. Just be sure to fall in love with someone out of the right drawer. Men hun er ikke helt overbevist. I think it's high time the Elliot sisters had some fun. I know you flirt with everyone in sight, but she takes you seriously. I don't want her to be hurt. Modehuset Elliot, tirsdag 21:45 på TV3. She wouldn't just disappear without telling us. En film baseret på en sand historie. Could she have been in some kind of trouble that she couldn't talk to you all about? En sadistisk kidnapper har taget deres datter. Smerten er enorm, og kampen for at få hende tilbage er smertefuld. Please let me talk to her. De bliver jaget døgnet rundt. Hvor langt vil kidnapperen gå? He does not get away. Offer for sin skønhed. Tirsdag kl. 20.